Når den her video kommer op på min YouTube-kanal, så er der officielt kun én dag til EM 2020-21, kald det hvad du vil, starter. Det er fuldstændig vanvittigt at tænke på. Jeg er slet ikke fat, fordi vi bare har ventet så lang tid ekstra, end vi burde have gjort. Og nu er det her endelig fem. Jeg kan ikke beskrive, hvor begejstret jeg er. Jeg glæder mig så ufattelig meget. Og derfor skal vi selvfølgelig i anledning af det, ligesom basically alle andre på YouTube har gjort, men det er fordi det er sjovt. Jeg skal altså lave min EM 2020. Jeg kommer til at kalde det EM 2020 i den her video, okay? Bare lige så det er clear. Jeg skal lave min prediction, fordi det er sjovt at lave, og det er sjovt at kigge tilbage på, så man enten kan sige, hey, jeg er genius, jeg callede den, eller man kan sige, at det gik af helvede til. Men ja, som I kan se på skærmen her, så er vi selvfølgelig inde på UEFA's egen hjemmeside, hvor de har lavet det så enkelt at gøre. Det er fantastisk, og det er selvfølgelig samme måde, som alle andre har gjort det på. Det er simpelthen bare fordi det, der giver mest mening. Så ja, som sagt, vi skal altså hoppe ud i det her, og jeg kommer til at være obviously objektiv, men jeg tror også, jeg kommer til at lave nogle lidt ballsy calls, som måske er, altså hvor jeg måske laver det call, fordi det er bare sådan en personlig følelse, sådan jeg har en eller anden speciel personlig årsag til det, og det kan nogle gange måske gå hen og blive rigtig godt, og det kan også gå hen og blive rigtig skidt. Anyways, nok snikstak, lad os bare hoppe straight ud i det, hvor vi starter med gruppe A selvfølgelig, først og fremmest, så vi skal vælge de fire, og JK og jeg har snakket lidt om det i vores podcast, så hvis I ikke har set den, så vil jeg først og fremmest anbefale at se den. Virkelig, virkelig banger. Det er meget andet end egen juice at sige det, men jeg beklager. Når det kommer til gruppe A, jeg kan ikke gå med andre end Italien. Det er lidt svært at vide, hvor man har Italien, synes jeg. Og ja, det er ikke, fordi jeg er mega begejstret over dem. Jeg synes egentlig ikke, Italien er noget specielt. Jeg synes egentlig ikke, de så har et særligt godt hold, ligesom de plejer at have. Måske Immobile er deres eneste sådan kæmpe superstjerne, og selv ham er jo ikke rigtig derop, you know, men stadigvæk, grund til at vælge dem som et af det, er simpelthen bare fordi gruppen er alligevel trods alt så nem, at de skal kunne slå de her modstandere her. Det tror jeg simpelthen på. Nummer to, der har vi altså Tyrkiet, vælger jeg at gå med, som jeg har hørt, Tyrkiet er min fidus til EM. Jeg tror, de kommer til at nå langt, og det kommer jeg også til at se senere i hvert fald. Jeg ligger dem som nummer to, jeg synes, jeg har et virkelig, virkelig spændende hold. De har gjort det godt til VM-kvalen indtil videre også, derfor tror jeg, at de bliver nummer to i gruppen. Og nummer tre, så vælger jeg at gå med Wales. Og jeg synes, den er lidt splittet mellem Schweiz og Wales, men Bale plejer at turn up for Wales, når det gælder, og det tror jeg også, han gør, og derfor får han altså, han får i hvert fald hivet en tredjeplads ind til dem, og spørgsmålet om det så bliver nok til, at de alligevel går videre, det får vi at se, men Schweiz i hvert fald nummer 4 bliver det herfra. Gruppe B, der har vi altså Rusland, Belgien, Danmark og Finland, og det er altså Danmarks gruppe. Og selvom jeg selvfølgelig supporter mit land, og jeg tror, vi går langt, så kan jeg ikke se os vinde gruppen. Jeg tror, det bliver Belgien. De er simpelthen for gode. Og selvom jeg måske predicter, det kommer vi også ind på det senere, jeg tror, de kommer til at skuffe det her VM, så tror jeg lige selve i gruppefasen, der tror jeg, de kommer til at klare sig rimelig godt Belgien. Så derfor ligger jeg altså som etter. Dog ligger jeg Danmark som nummer to, og det har intet at gøre med, at jeg er farvet eller noget som helst. Faktum er bare, at vi har et langt bedre hold end Rusland og Finland. Dog siger jeg alligevel Rusland nummer 3. Jeg tror alligevel godt, de kan hive et eller andet ind der, og Finland har jeg. Med al respekt for Finland, så har jeg absolut ingen forventninger til Finland. Altså, ja, og jeg sidder og siger det her nu, og så bliver vi flækket af dem på lørdag sikkert. Det vil bare være så yndigt. Anyways, vi går til gruppe C. Efter min mening, den svageste pulje. 100%. Hvor der så har Østrig, Nordmakedonien, Ukraine og Holland. Holland er klart det bedste hold i den gruppe, og selv der er Holland sådan lidt et hold, hvor altså, man ved ikke rigtig, hvor man har dem vel. Det er lidt svært. Jeg synes altid, det er svært at predict Holland, fordi så var de gode under VM i 10, de var gode til VM i 14. Så kollapsede de ved EM i 12. De kollapser også fuldstændig ved sidste VM. Altså, hvad fanden? Nej, men var de overhovedet? Var de overhovedet med til VM sidst? Nu er jeg faktisk i tvivl. Fordi det gør det faktisk bare endnu værre. Det gør det faktisk bare endnu værre. Oh well, nevertheless. I hvert fald, jeg tænker, altså,
med al respekt for de tre andre hold, Nordmakedonien, det er med længder det svageste hold til slutrunden, synes jeg personligt. Måske sammen med Finland. Jeg synes, Holland trods alt har et alt for stærkt hold. Specielt med Depay, der har haft en brandvarm sæson. Tror i hvert fald, han godt kan carry dem. Nummer to vælger jeg så gå med Ukraine. Jeg tror de kommer til at klare det okay her til EM. Og jeg rater dem højere end Østrig. Det gør jeg faktisk. Og selvom begge hold måske er sådan et, I don't know. Jeg vælger at gå med Ukraine som to, og så tager jeg Østrig som nummer tre. Og beklager Nordmakedonien, men I bliver altså nummer fire. Så har vi gruppe D, inden jeg synes, det her det er måske den mest interessante pulje, som objektiv, og som en, der egentlig er lidt ligeglad med samtlige hold i den pulje, så synes jeg helt klart, at at gruppe D er den mest interessante gruppe af dem alle sammen. Simpelthen bare fordi der er alle de her storylines. Du har Skotland og England, rivalerne, you know. Du har Kroatien og England, en gentagelse af VM-semifinalen fra 2018. Altså, jeg synes, der er meget spændende at tage fat i her. Og ikke mindst også, så synes jeg, at England har det mest interessante hold, de nogensinde har haft nu. Altså med alle de unge spillere, der er kommet igennem, og som har haft en latterligt god sæson i den her sæson. Så derfor vælger jeg også at gå med England som nummer et. Jeg tror virkelig på dem her. Ikke fordi jeg tror, de går ind og vinder det hele, men jeg tror, de kommer faktisk til at have en rimelig fornuftig slutrunde. Jeg tænker, ja, det kommer vi ind på senere. Okay. Den næste, vi har, jeg er nødt til at gå med Kroatien her. Jeg tror simpelthen bare, jeg ved, JK har predicted, at Skotland vil blive nummer to i den her gruppe her, hvilket jeg synes er virkelig ballsy call, det sagde jeg også til ham. Men jeg kan ikke se Skotland ind over Kroatien, og jeg tror ikke rigtig, jeg kan se Skotland ind over Tjekkiet heller. Derfor går jeg altså med Tjekkiet nummer tre, men den er svær. Skotland har et fornuftigt hold, men er det godt nok? Det ved jeg ikke. Jeg vælger at gå med Tjekkiet som nummer 3, Kroatien nummer 2 som sagt, fordi de er trods alt bare lidt bedre end de to hernede i hvert fald. Så har vi gruppe E, Polen, Spanien, vores svenske naboer og ikke mindst Slovakiet, hvor der er folk, der ikke rigtig rater Spanien. Og det forstår jeg faktisk godt. Jeg forstår faktisk godt, at folk ikke rater Spanien. Det gør jeg heller ikke selv. Jeg tror simpelthen bare ikke på den trup, de har. Jeg synes ikke, den er... Det er lidt mærkeligt ord at bruge med en trup. Men jeg synes, det er den mest uinteressante trup af dem alle sammen. Måske sammen med Italien. Altså i forhold til hvor stort landet er, og hvor mange gode spillere de plejer at have, så synes jeg, Spanien sammen med Italien har nok det mest... kedelig, den mest kedelige trup, giver det mening. Altså, de har bare ikke så mange spillere, hvor jeg tænker, wow, ham er jeg spændt på at se. Måske lige ud over Ferran Torres, som jeg tror virkelig kommer til at have en rigtig god slutrunde. Og det er også derfor, jeg ligger op nummer 1 Spanien, fordi at når det kommer til stykket, de er bare bedre end de her tre andre her. Altså, det er de bare. Jeg vælger at gå med, jeg synes, at nummer 2, det er, du kunne altså flippe en mønt mellem Sverige og Polen. Jeg synes, begge hold har rigtig meget at byde på, og jeg rater faktisk... Folk vil jo sige, at Sverige er ramt, fordi Zlatan er ude med en skade. Jeg tror faktisk mere på Sverige. Jeg havde faktisk... Hvis Sverige havde haft Zlatan med, så havde jeg faktisk valgt nummer 3. Sådan unironically. Men fordi de faktisk ikke har Zlatan med, så gør det faktisk sværere. Det ved ikke, om det giver mening. Jeg synes, den er svær. Det kommer an på, hvor meget Lewandowski kan carry, fordi jeg synes, at allround har Sverige et bedre hold end Polen, men Polen har de bedre... Altså individuelle spillere, altså som for eksempel Lewandowski, som måske er den, jeg vil ikke nøjes med at sige bedste angriber i verden, måske den bedste spiller i verden lige pt. Det synes jeg i hvert fald godt, man kan argumentere for. Jeg vælger at gå med Polen nummer 2 af den grund, og simpelthen fordi jeg tror, at Lewandowski kan hive et eller andet op af hatten. Men igen, hvis det bliver, altså jeg vælger at gå med Sverige nummer 3, hvis det bliver omvendt, man kunne sagtens gøre det 100%. Det er måske so far den, jeg er mest i tvivl om, faktisk. Og sidst, men ikke mindst, beklager Slovakiet, hvis der er nogen slovakker, der sidder med derude. jeg er ked af det. Det holder jeg kommer til at tale allermindst om i den her video. Det er simpelthen bare fordi, jeg rater dem ikke rigtigt. I'm sorry. Gruppe F, der har vi dødens pulje, mine damer. Jeg vil gemme det bedste til sidst, okay? Jeg er så latterligt begejstret over at se den her gruppe her. Også bare fordi, der er så gode kampe hele tiden. Du har Portugal, Frankrig, vitterligt en replay af EM-finalen for, det er jo så 5 år siden nu, den sidste EM-finale, de to
hold, der mødtes i finalen, mødes igen allerede i gruppen. Og så har du Tyskland lige smidt ind i mixen også, som er VM-mester fra 2014. Altså, du har tre hold, der alle tre 100% er blandt... Ja, hvis jeg skulle lave en top 5 over mine favoritter, det er faktisk lige før, jeg vil sige, hvis jeg skulle lave en top 3, så er det næsten lige før, altså top 3 til at vinde hele turneringen, så det er næsten lige før, at alle tre hold ligger her. Det er lige før, faktisk. I hvert fald en top 5, så vil alle tre hold være i den top 5. Så den her pulje bliver rigtig svær at predict. Og derfor vælger jeg at gå med Ungarn som nummer 1. Okay, sjovt. Ja, nu kan jeg ikke fjerne dem igen. Goddammit. For fuck's sake. Folk, der skipper til det her nu. Out of context, tænker bare, Kraus, what the fuck har du gang i der med Ungarn? Jeg prøver at lave en shit joke, okay? I'm sorry. Og den var virkelig, virkelig dårlig. Nå, vi lægger dem dernede i stedet for. Beklager Ungarn. Jo mindre sagt, jo bedre. Også fordi de mangler ham der chupo. Det ser jeg ikke rigtigt. I ved, hvad jeg mener, ham fra Leipzig, eller der lige skiftet til Leipzig, som så ikke engang har spillet en kamp om nu, fordi han legit er skadet, og selvfølgelig også vælger at blive hjemme fra EM, grundet den skade, hvilket jeg har respekt for, men det er så også derfor, jeg ikke rigtig har en fidus til Ungarn faktisk tværtimod. Jeg tror bare ikke på dem. I'm sorry. De kan jo kun overraske, kan man sige. Og hey, hvilken historie det vil være. Så har vi de tre. Ja, jeg prøver bare at lave en overspringshandling, men jeg kan ikke komme ud om det. Vi skal predict dem fem, og det bliver svært. Jeg vil dog sige, når alt kommer til stykket, så tror jeg simpelthen bare, at Frankrig... Jeg tror simpelthen, at Frankrig er for gode til at flop. Frankrig er alt for gode, og holdet er virkelig harmoni. Vi har de her... Der har altid været det her typiske møde, specielt... Jamen, var det VM i 2010, mener det var? Hvor Frankrig gik fuldstændig i opløsning, og der var alle de her interne problemer. Dem har de virkelig fået styr på. Altså, det er et hold, der virkelig er samlet. Også bare med den her sang med... N'Golo, N'Golo, Kanté. Og så de fucking har Kanté. Like, holy fucking shit. Ja, jeg vælger at gå med Frankrig nummer 1. Ja, det er måske et kedeligt valg. Jeg gør det. Portugal smider jeg altså på nummer 2, Tyskland nummer 3, og det gør jeg simpelthen. Jeg gør det simpelthen, fordi Portugal, jeg synes, den er så svær, mand. Den er eddermame umulig at predict, den her. Jeg synes bare, at Portugal er lidt stærkere, og det måske også, jeg tror også, der var ikke nogen forventninger til dem i 16, og de gik hen og vandt det. Forventningerne er ret så store i år, fordi de vitterligt måske har den bedste trup af alle hold. Måske lige over Frankrig, måske England, de i hvert fald deroppe, Portugal, Belgien selvfølgelig også, men jeg synes, Portugal har et virkelig godt hold, og det er ikke bare sådan gode etablerede spillere. Vi snakker Cancelo og Ruben Dias og Bernardo Silva. Allerede der har du tre Premier League-vindere. Du har Diogo Jota, der måske har været årets transfer i Premier League, har haft en latterligt god debutsæson i Liverpool. Du har Bruno Fernandes, der bare som altid har smadret igennem for United. Virkelig, virkelig fantastisk spiller, og helt klart kandidat til årets spiller også. Så har du andre spillere end os. Du har Joao Felix, der er spændende. Du har, jeg kan ikke engang komme i tanke om, altså, du har Pepe, der stadigvæk er på sit topniveau. Du har selvfølgelig Cristiano Ronaldo. Jeg ved godt, der er folk, der sikkert sidder og venter på, at jeg vil nævne ham. Jeg tror bare, han kommer til at skuffe i år. Desværre. I'm sorry to say. Og der er sikkert flere, jeg glemmer. Jeg kan ikke engang huske, om jeg har nævnt. Men det siger også bare lidt om kvaliteten. Altså, at jeg kan sidde og blive ved og være i tvivl, om jeg overhovedet har nævnt alle. De er rimelig gode. Tyskland har et godt hold. Og jeg tror også faktisk, at selvom jeg ligger Tyskland nummer 3, det ser ud til at være ret hårdt. Men det er jo bare fordi, de er i den her gruppe. Tyskland kunne være i den her gruppe her, og så har de lagt nummer 1. Altså, come on. Jeg tror simpelthen bare, altså... Så kigger på sådan en gruppe her. De vil jo smadre basically alle andre grupper, men den her, Frankrig og Portugal, nu kører jeg sådan der. Frankrig og Portugal er bare lidt stærkere end dem, og alligevel tror jeg, at Tyskland kommer til at være langt, fordi simpelthen bare, de også har et godt hold, altså Havertz og Werner. De har selvfølgelig også mange andre gode spillere, og jeg tror faktisk, mange undervurderer Tyskland. Mange tror virkelig, at Tyskland kommer til at have et shit VM, eller EM, undskyld. Og det ligner det jo så også, det jeg siger, når jeg lægger om her, det ved jeg godt, okay? Out of context, men jeg tror helt seriøst på, at Tyskland kommer til at langt. Jeg tror, det er seriøst på, at de gør det. Det kommer vi så ind på bagefter, kan man sige. Der kan jeg snakke om lidt mere. Men Tyskland, jeg er faktisk imponeret. Også specielt, som vi snakker om i podcasten med deres trup. Med at løbe her. Altså, den sidste turnering, først og fremmest, som Tysklands træner. Men også det her med, at han altså, har udtaget de her gamle spillere igen. Müller og Hummels, som han aldrig var fan af at udtage. Det har han gjort. Jeg tror virkelig, de kommer til at give pote for Tyskland. Vi skal dog nu, lige først og fremmest, vælge de fire bedste tredje plads hold ud af alle seks grupper.
Og den er svær, den her, men jeg vælger at gå med Tyskland som... Nå, jeg skal bare trykke på dem. Okay, det giver mening. Tysklands nummer 1, der kan ikke være nogen tvivl. Jeg synes, resten er virkelig, virkelig svær. Jeg tror dog, dem jeg ruller ude, det kan man ikke sige. Dem jeg udelukker, det er i hvert fald Tjekkiet og Østrig. Og, hvor, så har vi jo faktisk resten. Ja, okay. Det var så lidt. Wales, Rusland, Sverige, Tyskland bliver min 4 bedste træer. Det tror jeg sgu på. Og så skal vi altså til... Mine damer og herrer, det her det bliver det fedeste. Okay, dyrk lige de her kampe her. Det jeg hader ikke gør, det er, at Tyrkiet og Danmark kommer til at møde hinanden. Jeg vil jo gerne have, at Danmark når langt, fordi, behøves jeg nævne det, og Tyrkiet er bare, som sagt, det hold, jeg har en fidus til. Jeg håber ikke, det kommer til at gå sådan her, så vi skal møde dem. Jeg håber, vi kommer til at ende etter. Eller at Tyrkiet gør, så vi faktisk kan undgå Tyrkiet. Ikke fordi jeg faktisk har noget imod, jeg har ikke noget imod at møde dem, fordi jeg synes, vi er et bedre hold. Men simpelthen er den årsag, at igen, jeg har vitterligt tid at tale Tyrkiet op så meget, og så vil det bare være antiklimatisk at sige, at vi slår dem ud i første runde. Så ja, jeg håber, det kommer til at flaske sådan, at vi ikke skal møde dem. Men jeg kan ikke gå med andre end Danmark her. I'm sorry to say Tyrkiet. Igen, hvis det går anderledes, altså så vi undgår at møde hinanden, det vil være perfekt, fordi så kan begge holde noget langt, fordi jeg har en video til begge to, men jeg vælger at gå med Danmark her. Der er ikke rigtig nogen tvivl om det. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tog dem nedefra egentlig. Det gør vi bare nu. Holland og Tyskland igen. Holland rater dem, men jeg vælger Tyskland højere, derfor vælger jeg at gå med dem igen. Jeg tror bare lidt mere på Tyskland i år, og mere end tydeligvis mange andre gør. Prøv lige dyrk de her opgør, vi har her også. England og Portugal. Et af holdene skal allerede ud der, med den måde, jeg har predicted det på i hvert fald. Det er jo fuld. Prøv at overveje. Det er jo faktisk vildt, at England kan vinde deres gruppe, og ende med potentielt at møde, basically, hvis du selvfølgelig tæller Ungarn fra os. Du kan enten møde Portugal, Tyskland eller Frankrig. Det er jo absurd. Altså, det er jo så latterligt. Men... sådan er gamet. England og Portugal. Jeg tror mere på Portugal, end jeg tror på England. Beklager England. Siger jeg som om, at der er nogen fra England, der er med. I'm sorry, England. International her. Ja, jeg tror bare på Portugal mere. Plain and simple. Spanien og Rusland. Man skal ikke undervurdere Rusland. Og som sagt, jeg har sagt, jeg ikke rigtig tror på Spanien. Men... come on. Spanien burde slå Rusland. Okay, kan vi komme videre? Vi har Kroatien og Polen i den næste. Den synes jeg er spændende. Jeg synes virkelig interessant, faktisk. Det er sådan to lande, sådan igen, har nogle gode individuelle spillere, men er det nok til at nå langt? Det kan man jo finde ud af her, fordi vinderne af den her gruppe her, i hvert fald ifølge min prediction, vil jo ligegyldigt være inde i en kvartfinal, hvilket allerede i sig selv er rimelig, rimelig fornuftigt. Jeg tror, jeg vælger her alligevel at gå med Kroatien. De har et lidt ældre hold, men for mange af spillerne, det måske også føles som sidste mulighed for at vinde et EM. Og jeg tror bare lidt mere på dem, fordi Polen, når det ikke er Lewandowski, så er det svært for mig at se, hvem der ellers skulle gøre det. Desværre. Sådan er det at være en enmands her, men jeg tror mere på Kroatien her. Så har vi 3 kampe tilbage. Frankrig mod Wales. Jeg behøver ikke spille tid på den her, gør jeg det. Come on. Italien og Ukraine. Den synes jeg er spicy. Fordi det er faktisk 2 trupper, jeg nærmest... det kommer til at lyde sindssygt det her, men jeg synes, de er ret lige. Måske har du Italien sådan her, og du har Ukraine lige her. Altså, det er det, jeg synes ikke, det er meget. Jeg synes virkelig ikke, det er meget forskel, der er. Men jeg tror, forskellen alligevel er nok til, at jeg vælger... Gør jeg alligevel det? Fordi jeg har jo sagt, jeg tror, der kommer nogle upsets. Og det har jeg jo sådan set ikke rigtig... gået nærmest som favoritten indtil videre. ved du hvad? Okay, det bliver mit første Baltic call. Det er så også bare fordi Tyrkiet. Jeg havde jo forventet, at jeg ville have Tyrkiet mod Belgien. Og så havde jeg jo tænkt, Tyrkiet kunne faktisk slå Belgien ud. Det var jo det, jeg havde regnet med. Og det er måske også det, der kommer til at ske. Who knows? Men ja, jeg vidste faktisk ikke, at vi ville blive parret op med Tyrkiet, hvis vi begge to slutter 2, og det synes jeg er lidt vildt. Det er sådan en helt anden snak. Men ja... det er derfor, jeg er nødt til at gå med et opsæt her. Jeg vælger at gå med Ukraine.
Hvorfor? Fordi, det ved jeg ikke. Altså, jeg tror bare på dem. Jeg ved ikke hvorfor, men det gør jeg. Ukraine, de er officielt mit dark horse. For some reason. Okay, vi har Belgien og Sverige i den sidste kvartfinale kamp, og igen her, beklager mine svenske brødre, men det kan ikke være andre end Belgien, der går videre derfra. Det er svært at se dem ikke nå videre, også selvom, og det kan vi jo faktisk tage med det samme, så lad os tage den fra den modsatte side den her gang. Jeg har Belgien mod Ukraine i den næste kamp, og jeg har jo sagt, at jeg faktisk ikke rigtig tror på Belgien i år. En af mine predictions på podcasten var faktisk, at Belgien ikke ville nå længere end kvartfinalen. Og det er jo så lidt sjovt, hvis jeg skal sidde og gå imod det. To be fair, jeg havde også Tyrkiet i semifinalen, det er allerede gået imod. Men det er så også bare fordi lodtrækningen er, eller den måde vi kæder sammen på, er mega uheldig. Boys, jeg fucking gør det, okay? Prøv her. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg tror, jeg har en eller anden fidus til Ukraine. Jeg tror virkelig, de kan gå hen og overraske os. Ikke stille spørgsmål, okay? Jeg tror simpelthen på Ukraine. EM semifinal. Nej, okay. Jeg kunne ikke fake den der. Belgien kommer til at gå videre. I mean, det er bare det nemmeste fejl, ikke? Den næste kamp, Frankrig-Kroatien, VM-finalen for 3 år siden er det jo faktisk nu, som der skal replays her. Og jeg tror godt, jeg kan garantere, at Frankrig tager den her rimelig simpelt. Kroatien, det må blive indstation i kvartfinalen, hvilket også er flot, men jeg tror måske, I har luret, hvad min favorit til at vinde i EM er. Jeg synes ikke rigtig, jeg behøver at komme argumenter for, hvorfor Frankrig er så gode. Det er de bare. Spanien og Portugal, synes jeg altid, det har altid været banger-opgør, altså. Den der kamp med Ronaldo, han skulle på frispark lige til sidst. Oh my days, man. Jeg synes, Spanien og Portugal er to virkelig spændende hold, og så er problemet bare, at Spanien har virkelig en lortetrup i år igen, synes jeg. Og det er også derfor, jeg vælger at gå med Portugal. De er bare bedre. Og til sidst har vi altså Tyskland mod Danmark. Oh my days. EM 92-finalen. Op igen. Let's go. Og jeg elsker Kai Havertz, jeg elsker Timo Werner, jeg elsker Antonio Rüdiger, men jeg elsker mit land mere. Get fucked, Tyskland. Vi ses. I er ude i kvartfinalen. Get fucked. Okay, jeg ved ikke, hvorfor jeg sidder og siger sådan her. Jeg er nødt til at gå med Danmark her, boys. Jeg er nødt til at gøre det. Og det er måske mig, der er lille smule farvet. Det medgiver jeg. Det er faktisk, ja, der er faktisk ikke noget måde at gå, men jeg er farvet, det er derfor, jeg siger dem til at gå videre. Og så har vi altså til sidst, semifinalen. Jeg synes, det er to gode, vi har. Jeg synes, det er rigtig gode. Belgien og Frankrig. Det var jo faktisk, det var vel EM semifinalen i 2016? Nej, VM semifinalen i 2018. Det var Belgien og Frankrig, var det ikke? Det var det. Jeg er rimelig sikker på, det var Belgien og Frankrig, for det var England og Kroatien i den anden. Det var det. Og jeg tror, det bliver Frankrig, der går som sejrs her igen. Går hele vejen til finalen. Belgien, jeg rater jer. Og så alligevel ikke. Fordi jeg tror, de kommer til at skuffe. Jeg har været inde på det. Det er stadigvæk mit call. Jeg tror, Belgien. Altså, jeg er faktisk overrasket, hvis de overhovedet når så langt som her. Det er simpelthen bare, fordi de sådan har en rimelig okay nem vej, kan man sige, med svag Ukraine. Hvis de i hvert fald bliver, altså hvis det kommer til at gå, som jeg havde predicted. Så det er derfor, at de er nået så langt, og det er også derfor, at Frankrig kommer til at blive endestationen for dem i semifinalen. Og så har vi altså til sidst Portugal mod Danmark, og jeg er nødt til at gøre det. Og ved du, hvorfor jeg gør det, boys? Fordi det er Danmark. Der er absolut ikke nogen som helst anden grund til det. Jeg vil jo sige, altså, hvis jeg skal være helt ærlig, og det er ikke fordi, det her video skal være et meme, og nu må jeg ikke tro, at jeg sidder bare og laver alt muligt pis med mine predictions. Altså, jeg er måske lidt farvet, men altså, det er jo ikke fordi, at vi er Nordmakedonien, og jeg sidder og siger, let's go, vi vinder det hele, vi smadrer alle sammen. Altså, jeg er godt klar over, at Danmark er en lille nation, vi er langt fra det bedste hold til den turnering. Men jeg føler bare, at Danmark alligevel er, vi er ikke blandt favoritterne, men vi kommer i kategorien under favoritterne. Hvis du har favoritterne, det er sådan nogle som Frankrig, Portugal, ja, England vil jeg i hvert fald nok sige, at i den er måske Tyskland, men folk rater dem åbenbart ikke derop anyways. Men du har gruppen lige under, som er ikke favoritterne, men folk sådan, du ved, sådan dark horses, folk, eller hvad hedder det, hold der godt kunne nå langt i hvert fald. Og der føler jeg, at Danmark ligger i den pulje. Altså, vi har virkelig, virkelig et godt landshold i år. Måske, efter min mening, det bedste i rigtig lang tid. Nærmest lige før jeg vil sige, i ikke i min livetid, men i den tid, jeg har set fodbold i hvert fald.
så derfor tror jeg simpelthen bare på, at vi går hele vejen. Jeg er nødt til at gøre det. Og jeg siger, finalen, Frankrig mod Danmark, vi vinder. Boys, vi fucking vinder EM. Se det lige. My Euro 2020 winners, Denmark. Så for jer, der springede til det allersidste i videoen, bare fordi I bare ville se, hvad man predicted til at vinde, og ikke har set mig snakke omkring det imens, here you go. Men til jer, der har set det i videoen selvfølgelig, I er nogle legender, og I ved det godt. Men jeg er nødt til at gøre det. Jeg er nødt til at gøre det. Let's go. Jeg kan godt lide, at jeg sidder og siger sådan her, at jeg bare rater os virkelig højt og alt muligt. Og det er bare sådan, for et halvt år siden, og det er løgn, men lidt mere end et halvt år siden, faktisk i det allerførste podcast, vi lavede det, vi vendte tilbage, mig og JK, eller JK og jeg, tilbage, var det september, august-ish, i 2020, der siger jeg jo faktisk, at jeg virkelig ikke er fan af det her med, at man har fyret Åke Hareide, og man har hentet julemanden ind. Jeg synes, det var en fuldstændig åndssvag, latterlig beslutning. Og jeg, det er jo så, der er så lidt hyklerisk måske, men altså man kan jo også sige, at holdninger ændrer sig jo. Og det har man simpelthen gjort, efter hvad jeg har set, hvad julemanden har gjort med det her landshold til videre, så er jeg blevet rigtig optimistisk for fremtiden. Også bare fordi, at vores trup som sagt er så god, og der er bare ikke nogen skader, og det kører bare. Og jeg siger simpelthen, 2020, det vil så sige 2021, bliver simpelthen det vildeste år nogensinde, fordi Danmark bliver europamester. Let's fucking go. Så det er min prediction. Let's go. Meget mærkeligt. Meget lidt sådan all over the place. Det beklager jeg. Og rigtig mange dårlige jokes lavet ind imellem os. Det beklager jeg selvfølgelig også. Men det var altså officielt min prediction. Mine damer og herrer. Let's go. Jeg lægger selvfølgelig link til nede i beskrivelsen, hvor man selv kan gå ind og lave sin egen prediction. Så hvis I har lyst til det, hvis I synes, det kunne være sjovt, så kan I gå derned og gøre det. Lad mig høre, hvem I tænker vinder VM. Har I en dark horse, egentlig, eller EM hedder det så? En I tænker, han kommer ud af det blå lige pludselig. Eller de kommer ud af det blå, og lige laver snigeren, lige kommer ind, og man ingen regner med dem. Og så flækker de bare det hele. Har I dem, eller går I måske bare med Frankrig eller Portugal? Det kunne man selvfølgelig også, hvis man har lyst til det. Anyways, det var så det for den her video her, mine damer og herrer. Hvis I har nydt den, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe til vi som jeg. Obsessed.